Det jeg har oplevet gennem de år, jeg har arbejdet rigtig meget med unge rundt omkring i kysten, er, at når de unge har brug for hjælp, og når de måske er selvmordstruede eller har forsøgt at begå selvmord, hvordan systemet, det vil sige sygehuset, kommunen og selvstyret og skolerne, hvordan de svigter, og hvordan de bare kaster liv til en anden offentlig institution, eller hvordan de ikke kan tage ansvar, fordi de siger, at de er overbebyrdet af sådan nogle sager. Og for eksempel, når de henvender sig og har brug for hjælp, og bliver nødt til at vente flere måneder for at få hjælp. Det synes jeg er alt for dårligt. Og det gør jo også, at vi desværre mister en hel masse unge mennesker, der sagtens kunne reddes i tide ellers. Så systemet har den største magt og de fleste penge til at gøre den største forskel. Og der synes jeg, selvom hele befolkningen skal ændre tankegang omkring selvmordsproblematikken, så synes jeg, at det er en rigtig god start, hvis selvstyret også tager ansvar og gør mere ud af det.